Sylanimprægnering med små molekyler trænger langt ind i murværk og beton og sikrer effektiv vandafvisning, mens damp kan slippe ud. Andre imprægneringstyper med større molekyler, eksempelvis siloxan, lægger sig kun i overfladen. Selvom UV-stråler og værforhold slider på overfladen, virker sylan stadig i dybden. Sylan har en vedvarende effekt mod større molekyler, som slides af og giver mulighed for indtrængning af vand og medfølgende skader. Den nye generation af solanimprægnering er udviklet på baggrund af 30 års erfaring med imprægnering. Med fokus på ekstra vandafvisning og forbedret kemisk forbindelse er solanimprægnering skræddersyet til dansk byggeri. Tjek solan.dk eller ring 70 10 15 20, hvis du vil vide mere.